I remember when I lost my mind. Ah! Something so pleasant about that friend. Even your emotions have an echo. So my space. Jeg tror ikke, vi kunne gøre det, Mikael. Hvad har du min nye jakke på? Okay. Det er min nye jakke, det her. Hvad synes I om min nye jakke? Mange tak. Slap af. Velkommen til den her video, alle sammen. Vi er glade for, at lige netop du har trykket ind på den her video. I dag skal vi lave det hyggeligste nogensinde set på YouTube. Og det er... Vi skal bygge en hule i stuen! Vi har allerede bygget en rigtig hyggelig hule før. Men det var ikke her i huset. Det var nemlig vores gamle lejlighed. Så vi skal selvfølgelig indvie vores hus, selvom det er lidt tid siden vi flyttede ind. Så skal vi indvie den med en virkelig dejlig hule. Det her projekt, det bliver så fedt, fordi at vi skal bare forvandle det til et eventyrsland, hvor man kan spise popcorn og lægge på puder. Og I var rigtig vilde med den sidste video, vi lavede, som er lang, lang tid siden. Hvis I har lyst til at tjekke den ud, så kan I tjekke den op i kortet. Men udover det, skal vi bare hygge i dag. Vi vlogger. Det gør vi da. Det kan I nok godt fornemme, vi gør. Lad os komme videre. Jasmin vil åbenbart gerne have, at vi lige viser den her. Vi har nemlig fået en ny krukke. Den er fra Ilva. Jeg fik den i sådan en fødselsgave eller noget, så det er lang tid siden, vi har fået den. Men den stod på Bornholm, og nu har vi endelig fået den her over. Så har vi også købt de her. Jeg tror nok, det hedder palmegræs. Jeg synes, det er nederen, at det er ved at blive så mørkt udenfor. Vi er lige gået i gang med den her vlog, og jeg føler allerede, at vi skal pumpe de der lamper op, for at vi overhovedet kan se noget i videoen. Altså, det er jo mørkt dagen rundt. Det er blevet tid til et lille modeshow, hvor Jasmin og jeg, vi har købt noget nyt tøj, og det synes vi virkelig er sejt. Så nu skal vi bedømme hinandens outfits. Du starter. Hvad synes du om min nye trøje? 8 ud af 10. Næste. 9 ud af 10. I like it. Okay, endnu et sæt. Ja. Sådan lidt strik-agtigt. Jeg giver det 8 ud af 10. 8,5 måske. Jeg vil bare lige sige, at der er en alt det her jakkesæt til mig. Er det det der sorte grå? Yep. Prøv hvor meget de knækker, de her. Ej, jeg synes, det er sejt. Hvad er det her? Det er lige før, det er til sådan en modshow. Det er ikke noget, jeg normalt går i. Jeg giver hele det der outfit en 7,5 ud af 10. Hvad synes I, skal jeg beholde det her jakkesæt? Det er ude af min komfortzone, så det er sådan noget, jeg ikke vil turde gå i. Du skal tage dig sammen, og så skal men jeg skal bare tage mig sammen, og så skal man være ligeglad. Altså, vi lever i 2022. Der kan man gøre, hvad man vil. Altså, jeg kunne lige så godt komme i nattøj til en eller anden premiere. Ved du hvad? Det er fedt. Der var også min nye vinterjakke, men den har jeg set. Jeg er klar. Er det outfit, eller er det jakken? Jakken og shortsene. Hvad er det her? Hvad er det her, Jasmin? Ja, det ved jeg heller ikke. Nej, er det en del af jakken? Det siger du ikke. Nej. Det er bare sådan en sikring. Jeg troede, det var en freaking designvalg med jakken. Okay, jakken giver jeg 8 ud af 10. Shortsene giver jeg 6 ud af 10. Hold da. Kritisk. Jeg har ikke engang givet dig 6 ud af 10 til noget. Og det var det på Mega Shoes. Nej, vi er ikke færdige. Altså, jeg når engang selv at se mig selv, før jeg hører ind. Virkelig flotte shorts. Ja. Du får en 8 ud af 10. Det er en badedragt. Det er en badedragt, simpelthen. Det er en badedragt. Den får 7 ud af 10. Den er sød. Hey! Den får 7,5 ud af 10. Okay, det var faktisk det. Jasmin fik lige en sjov idé. Det handler om Baloo. Ah. Det der sker, det er, at vi skal have en helt normal samtale, men vi skal nævne Baloos yndlingsord. Det vil sige, dem han reagerer meget på. Og så skal vi bare kommunikere med hinanden, og så må vi se, hvad deres reaktion er. Jeg ved ikke med dig, men jeg har overvejet lidt, om man skulle gå en tur på et tidspunkt. Har du lyst til det? At gå tur? Jamen, jeg ved ikke helt om... Men du synes, det var hyggeligt at gå tur, eller hvad? Ja, kunne du godt tænke dig at gå tur? Eller hvad? Jeg ved ikke, om du kunne tænke dig at gå tur. Skal vi gå tur? Skal vi gå tur? Nå, ej, okay, vi kan da godt gå en tur, hvis det er. Hvad med? Jeg har ondt af ham. Vi går bare en tur med. Vi går bare en tur med. Nå, vi skal lige snakke om noget andet. Jeg vågnede op her i morges, ikke? Ja. Og så tænkte jeg bare, at så gik jeg ud i køkkenet. Og så ja. Tænkte jeg bare, at jeg skulle have en godbid. Nå, om du skulle have en godbid? Ej, jeg reagerer ikke særlig godt. Nej, jeg gør ikke. Jeg overvejede også lidt, om det kunne være en god idé, at vi her i weekenden tog hjem til Coco. Altså Coco? Ja, Coco. Jeg ved ikke, om du kender Coco. Altså, det er din families hund, der hedder Coco. Nå, altså Coco? Ja, Coco. Er det Coco? Det er nemlig det der med, om vi skal besøge Coco. Eller hvad? Det ved jeg ikke. Er det Coco? Ja, jeg tror det er Coco. Coco? Nu kommer finalen. Der er en lyd på Instagram, han reagerer fuldstændig vanvittigt på. Det er lyd af en hund, der piver. Når man afspiller andre lyde af hunden, der piver, så reagerer han ikke. Men lige præcis den her lyd, den får ham til at hyle. Okay, her er lyden. Den rammer ham hver gang. Er det ikke mærkeligt, at han reagerer sådan? Og vi ved seriøst ikke, om det er sådan noget, jeg kommer og redder dig, eller om det er sådan noget, hej, jeg elsker den lyd. Nu skal vi ud og gå tur. Skal vi ud og gå tur?
Der er lige kommet en postmand og afleveret noget til os, og det er noget, vi har ventet i flere måneder på, føler jeg. Det var lidt stressende, fordi mens vi var ude og gå tur med Baloo, så ringede han til os og var sådan, jeg er der. Hvornår kommer I? Vi var sådan, vi er ude og gå tur, og han var sådan, hallo. Vi har lige fået det her abstrakte maleri. Det er lidt random, jeg ved ikke, hvorfor vi køber de her. Lad os lige se, hvad der er i den anden pakke, for vi har også lige fået den her pakke hjem. Er det helt seriøst det samme, der er i den her? Jeg tror bare, det er en anden version. Okay. Jamen, hvor skal de hænge? Jeg tror seriøst, vi bliver nødt til at male en væg, før vi tager dem derop. Vi har snakket om at få sådan noget kalkmaling ind i stuen på væggen. Der kunne det være fedt, hvis de har en eller anden. Vi har faktisk fået sådan et her før, men der var det faktisk bare et lærred, hvor det var printet. Men det er det altså ikke, det bliver mærkeligt. Ligesom. Der er tekstur på. Ja, det er sejt. Nu er vi simpelthen blevet sultne, og vi tænker, det er tid til mad. Vi tænker at bestille noget. Ja, hvad skal vi have? Hvem er nu det? Tror du, der er pakke igen, Mika? Det kan jeg godt være. Hej, mormor. Hej, mine skattepusser. Hvad så? Hvad laver du her? Jamen, jeg tænkte lige at komme forbi med lidt krabbesalat fra fiskebutikken. Er det rigtigt? Ej, det lyder sindssygt lækkert. Jamen, altså, mormor, kom ind. Ja, mange tak. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Jamen, altså, selvfølgelig, mormor. Altid. Nu skal vi lige se her. Ej, det var simpelthen en tunesalat, jeg tog med. Nå. Et pudding. Ej, tusind tak, mormor. Det er altså lækkert. Ja, det er vildt lækkert. Tak, Judith. Hvad er det, I har i ansigtet? Altså, hvad mener du? Jamen, er det ikke bumser, det der? Altså, det kan godt være, at vi har nogle bumser eller noget. Altså, mormor, alle har jo bumser. Det er jo meget normalt. De unge jo, ikke? Ja, ja. Altså. Har I aldrig hørt om Abo Spotless? Jo. Jo, det har vi. Jo, det har vi hørt. Nu skal I bare se her. Så har jeg noget med. Der er bedre end tunesalat til jer. Nu skal I høre, mine skattepusser. I skal begynde at bruge Abo Spotless, så I kan blive spotless. Au. Det er en hudplejeserie, som er designet til de unge, som kæmper og døjer med urenheder i huden. Det vil sige akne og ja, det I har der i ansigtet. Wow. Det lyder lækkert. Jamen, det lyder da ikke dårligt. Nå, men det var alt fra lille mormor her. Altså, nu får I den der tunesalat på køkkenet. Ja. Så må I bruge de her produkter, ikke? Tusind tak, mormor. Ja. Adios, amigos. Tak. Ha' det godt. Hey! Pas på, du ikke slår dig. Se. Ej, mærkeligt, hvor det sådan lige kommer. Ja. Ja. Giv lige en hånd til mormor. Og tusind tak til mormor Judith for at komme med nogle nye lækre Argo Spotless produkter. Det er faktisk nogle produkter, vi har brugt i virkelig, virkelig lang tid, og vi kan varmt anbefale dem. Så hvis I har lyst til at tjekke nogle af produkterne ud, så har vi et link i beskrivelsen. Nå, men vi skal bestille noget mad, fordi at, det var jo det, mormor hun afbrød os, da vi var i gang med at gøre. Præcis. Og så skal vi i gang med at bygge den hule. Wow! Vi har lige bestilt sushi. Jeg ved, at det er sult, og det er tid til at bygge hule. Her er planen. Vi skal bygge hulen her, og det bliver hygge. Vi snakker madrasser, vi snakker puder, vi snakker laner, dyner, vi snakker lyskæder, vi snakker projekter på væggen, så man har en lille biograf inde i hulen. Hvad skal vi starte med at få gjort? Jeg tænker, vi starter med nogle madrasser, så får vi lige bygget fundamentet, hvor stor hulen skal være. Det er sådan lidt dobbelt sengs størrelse, så lidt større end vi lavede sidst, tror jeg. Så vi starter med fundamentet. Her kan I se, hvordan det ser ud før. Glæder jeg til at se, hvordan det ser ud efter. Oi. Det er simpelthen fundamentet, eller hvad? Ja, det må det være. Det passer perfekt. Dyner. Og så en masse puder, det er meget vigtigt. Skal jeg hente puderne fra soveværelset? Ja. Okay. Okay, puderne på soveværelset. Au, der er mørke. Ikke de der pyntepuder. Ja, de her. Wow, hold da op. Så er der også puder, hva'? Vi fandt på noget genialt. Først tænkte vi, at vi skal have tæppe over, men nej nej, vi skal have lan over. Fordi det er det eneste, der er langt nok. Vi tænker dog lige at rykke det her bord herhen til, og så lægger vi lanet her. Stiller vi nogle tunge ting ovenpå, så lanet bliver der. Lad os gøre det! Lad os gøre det! Velkommen til hulen indtil videre. Vi er ikke færdige. Hej, Baloo. Hygger du? Der skal også en væg her, som man ikke kan se under bordet. Ja, det skal der. Og så skal der en væg her. Og så den der vej skal man kunne se på væggen. Nu er der simpelthen en bagvæg på. Mhm. Vil I se? Lad os se, hvordan det ser ud. What, det er hyggeligt. Så det er hyggeligt. Jo så sindssygt hyggeligt, det her. Kravler lige herind. Hej, Baloo. Der er et hul derovre. Det skal vi have fikset. I've waited. Skal vi lige se på, hvad der er? Det kan vi godt. Vi kan godt lige smage lidt.
jeg har bestilt alt for meget. Jamen, vi skal også være i en hule. Okay, vi skal smage på noget af det varme her. Åh, den er crisp. Prøv lige at høre det her. Mmm, ej, det er laks. Der er laks i min. Ej. Hvad har du bestilt? Hvad filen har jeg bestilt? Jeg troede ikke, det var sådan nogle her rejer. Jeg troede, det var sådan en crispy rejer. Det ser lidt sygt ud, det her. Man skal kun spise den indmaden. Mmm, den ligger nok. Det, vi mangler på hulen lige nu. Vi mangler nogle lyskæder, og vi mangler at få en projektor ind, og sådan en dream room, sådan en, der laver stjerner og ting og sager. Og det er jo basically det, så skal vi bare have pyjamas på. Det er rigtigt. Det skal man jo. Så tager jeg så lige sådan en her sushi. Skål, siger jeg bare. Mmm. Jasmin er i gang med det store lysprojekt. Skal vi se, hvordan det går? Jeg vil selv sige, at det bliver rigtig hyggeligt. Wow. Hvad synes du? Synes du, det er flot, Malou? Jeg synes, det er hyggeligt. Imens Jasmin fik så lys, så har jeg været nede i kælderen og hentet to ting. Den her, den har jeg nok set før. Den skal lyse nogle stjerner og lys. Og så har vi også en projektor, som vi skal få til at pege ned på væggen. Lige der. Lad os prøve at få den her op. Så nu ligner det noget. Jeg skal bare lige rykke den. Begynder det at være hyggeligt derinde? Det er meget hyggeligt. Godt nok er det godt arbejde, du har lavet med lyset herinde. Wow! Vi er der stort set nu. Vi mangler bare vores tøj. Det skal skiftes til noget mere hyggeligt. Det pyjamas? Det har vi tænkt os at gøre, så vi ses, når vi har pyjamas på. Vi bliver ikke mere klar nu. Jeg glæder mig til, at I skal se hulen nu. Det er jo blevet overdrevet hyggeligt. Det er meget bedre end den hule, vi lavede i lejligheden, vil jeg sige. Skal I lige se det? Oppefra ser det jo ikke super flot ud. Hvis I kommer hernede, kom med, venner. Wow. Det er hyggeligt. Det er alt for hyggeligt. Men vi skal lige have slukket lysene, ikke? 3, 2, 1, go! Det er simpelthen løgn. Lad os komme derind. Pas på lyskæderne. Prøv lige at se skærmen, som vi skal se film på. Det fungerer jo sindssygt godt. Jeg er slet ikke fat, hvor hyggeligt det her det er. Det sjove er bare, at jeg forestiller mig, at det er så hyggeligt, at vi sådan lader det blive nogle dage. Og så får man sådan gæster, og de sådan, hvad foregår der? Altså, vi sådan, det er lidt pinligt, at vi ikke har ryddet det væk endnu. Man har ikke lyst til at tage det her ned lige bagefter. Nej, man har ikke lyst til at tage det her ned. Det bliver her resten af vores liv. Det er bare en del af vores indretning nu. Vi er virkelig tilfredse med den her hule, så I skal lige se den her, før vi spiser sushi. Nu er det blevet tid til sushi og film. Det bliver seriøst så hyggeligt, det her. Oj. Ej, hvor er det godt, det her. Og sushi her. Skål i sushi. Skål i sushi. Ej. Nu har vi gjort alt det her, ikke? Så husk lige at abonnere. Helt sikkert. Og tryk på klokken, så du kan få en notifikation, når vi laver nye videoer. Det koster intet at abonnere, så den røde knap dernede. Du kan lige så godt komme i gang, du. Og nu tænker jeg, at vi skal se film, er det ikke det? Nej, var det en serie? Vi starter på en ny serie, der hedder The Watcher, fordi vi er færdige med The Office. Ej, jeg græd så meget til slutningen af The Office. Yep. Altså, jeg hulkede. Hvis min var færdig, og hun var ked af det hele dagen. Men sådan er det, når man ser en god serie færdig, så føler man, at man har et hul i hjertet. Virkelig. Klokken er 22.11, og vi skal i seng. Skal vi bare sove her? Det har været en mega hyggelig dag. Jeg synes, det blev en solid vlog. Det håber vi også, at I synes. I må meget gerne abonnere på kanalen. Det vil betyde super meget for os. Og så skriv i kommentaren, om I synes, at det var en fed hule, vi fik lavet. Og hvis I laver jeres egne huler, så kunne det være sjovt, hvis I tagger os på jeres billeder, I poster af det. Eller det kunne være sjovt at se jeres huler og jeres gode forslag til, hvordan man også kunne bygge huler. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med i den her video i dag. Og vi er så taknemmelige for, at du så med helt ind til slutningen af den her video. Før vi lige siger helt farvel, så vi vil også lige sige, at husk at tjekke AquaSpotless produkterne ud. Der er link til det hele i beskrivelsen. Og så må I bare have det super godt. Vi ses på søndag kl. 10. Hej!